og velkommen til 13. låge i Fjords julekalender. I dag, der er det Lucia-dag. I hvert fald i rigtig mange forskellige folkefærd, specielt i den kristne tro, der er Lucia-dag i dag. Lucia, Sankt Lucia, var jo en helgen. Eller hun hedder Sankt. Eller Sankt. Du siger ligesom Sankt Hans. Jeg ved ikke lige, om det er noget med hinanden at gøre. Det er begge noget med en. Ej, okay. Sankt Lucia, hun er afbildet som den her, som når lyset vender tilbage. Fordi december er jo en meget mørk og meget mørk tid, hvor lyset, det... Man er nødt til at tænde noget lys. Så når man for eksempel skal gå Lucia-optog, så den forreste, den hedder Lucia-bruden, hun skal gå med en sådan en grankrans her rundt om hovedet, hvor der står fire lys i. Nu kommer jeg lige til at lave en fandestegn. Det er måske ikke lige så rart det her juletiden. Upsie. Og så skal hun gå med sådan et lys, holde sådan et lys sådan her. Og så nu bæres lyset fra. Jeg er ikke så stor sammen, jeg har aldrig nogen som gået. Jo, jeg har gået Lucia, da jeg var barn, tror jeg. Men der blev vi også tvunget til det, siden har jeg gjort det. Jeg var også en dreng for fanden. Nå. Men, Lucia, det betyder også, altså hvad jeg har læst mig frem til, lysets tilbagevender. Nu har jeg fået sprog, det er lidt flot. Så derfor synes jeg, vi skal åbne den her. Jeg købte et duftlys. Nå, Nanne har købt et duftlys med, som er sgu duft af juletræet. Mm, det dufter meget sæbe i hvert fald. Det smager, men det dufter ikke meget godt. Hvis jeg skal have... jeg skal den have tændt. En meget fed væg på, kan jeg se. Sådan der. Lyset tændt. Lige se, når den lige har fået fat her, så kan den lige... Kan lige... Ja, nu går den sgu ud. I kan i hvert fald se sådan nogle her. Lige se. Og lyset tændt herinde. Lige sætte det her over i stedet for. Det er ikke lige sætte noget her. Det er jeg lige stadigvæk. Se hvornår den bliver. Det dufter i hvert fald godt. Det dufter sådan meget juletræ faktisk. Nu begynder flammen i hvert fald at komme. Vi kan lige prøve at lige slukke for lyset her en gang. Og sidde i mørket. Nede i lyset. Og det er måske også træls. Sådan der. Men Lucia, det er lysets dag. Det kan man da også. Så det her, det var en lille hurtig video, hvor jeg bare tænder et lys, forklarer lidt om Lucia. Så nu håber jeg, at I vil se med i morgen igen. Og i morgen bliver en ren overraskelse. Vi ses igen.